Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med jer alle. Det er i dag 4. søndag efter påske. Dagens prædikentekst er Johannes Evangeliet kapitel 8, versene 28-36, og jeg læser efter Bibelen 2020. Så sagde Jesus: "Når I engang løfter mig, menneskesønnen, op på korset, så vil I forstå, at jeg er den, jeg er. Jeg gør ikke noget af mig selv, men siger det, min far har lært mig. Ham, der har sendt mig, står bag mig. Han har ikke overladt mig til mig selv, for jeg gør altid det, som han synes er rigtigt." Mange af dem, der hørte ham tale sådan, troede på ham. Så sagde Jesus til de jøder, der var begyndt at tro på ham: "Hvis I holder jer til det, jeg har sagt, er I for alvor mine tilhængere. I vil lære sandheden at kende, og sandheden vil gøre jer fri." "Gør os fri," svarede de. "Hvad mener du? Vi er Abrahams efterkommere og har aldrig nogensinde været slaver for nogen." "Hør nu her," svarede Jesus. "Den, der gør noget forkert, er slave af sin selvoptagethed. En slave bliver ikke i familien altid, men det gør sønnen. Hvis sønnen gør jer fri, så vil I virkelig blive frie." Amen. Da Jesus stod foran Pilatus skærtorsdag, forsøgte den romerske statholder Pontius Pilatus at få sandheden ud af den mand, man ville have ham til at dømme. Jesus havde sagt: "Jeg er vejen, sandheden og livet." For det ville man have ham dømt til døden. Og det er sandheden, at Jesus løj. Var sandheden, at Jesus forrådte og nedgjorde, hvad andre holdt for helligt og sandt? Pilatus vidste det vel ikke. Måske var han også dybest set ligeglad. Hans interesse var vel primært, om det var sandt, at Jesus forstyrrede den orden, han som statholder skulle sikre. Men i hvert fald valgte evangelisten Johannes at fortælle, at Pilatus lukkede forhøret af Jesus med ordene: "Hvad er sandhed?" Vise ord, sådan set. Hvad er sandt? Sandheden kan se forskellig ud for os. Vi holder ikke nødvendigvis det samme for sandt og urokkeligt. Sandheden kan tage sig forskelligt ud, alt efter hvor vi har vores ståsted, politisk, religiøst, personligt. Og lige præcis det, at vi i mangt og meget ikke er enige om sandheden, kan bringe i voldsom affekt. Derfor stod Jesus foran Pilatus, forrådt af Judas, bragt derhen på skriftkloge og præsters anklage. Derfor ragede Paulus rasende, optændte had, ja, morlyst, afsted mod Damaskus, i sandhedens tjeneste. Det ville vi have hørt om i dagens læsning fra Apostlenes Gerninger, havde det her nu været en helt almindelig søndagsgudstjeneste. Så var vi blevet mindet om Paulus' vilde forfølgelse af dem, der troede Jesus. Han fnyste af raseri og truede med mord, står der. For det var jo løgn, det de sagde, Jesu tilhængere. Paulus kæmpede for sandheden, og det gjorde ham benhård i sin dom over de, der troede noget andet. For når det, som du regnede for sandt, anfægtes, så skrider grunden jo. Så er der vel ikke andet at gøre, end at kæmpe for at holde fast. Sandheden er et ankersted, eller et pejlemærke. Det har vi brug for.
Måske er det derfor, at vi søger efter den hele tiden. Søger tegn og forklaringer, der kan underbygge det, som vi mener at have fundet frem til, er den rette forklaring på tingenes tilstand. Som vi for eksempel gør for tiden. Hvem har sandheden? Regeringen? Sundhedsstyrelsen? Skal den søges i statistikker? I økonomien? I fornuften? I følelserne? I troen? Meget kan være sandt, uden at være løgn og bedrag. Og samtidig være helt i indbyrdes modstrid. Det, der det ene øjeblik kan synes som helt indlysende rigtigt, kan det næste fejes af bordet med lige så nagelfaste argumenter. Det er der ingen frihed i. Tværtimod, det spærrer. Det kan låse fast i frustration, vrede, utryghed, bekymring. Jesus sagde, sandheden skal gøre jer frie. Hvis I holder jer til det, jeg har sagt, er I for alvor mine tilhængere. I vil lære sandheden at kende, og sandheden skal gøre jer frie. I tredje bind af Lars Saabye Christensens trilogi, Byens Spor, det bind, der har undertitlen Skyggebogen, er det indimellem forfatteren selv, der fortæller om sig selv. Han modtager et brev fra sin læge. Der er blevet taget nogle prøver, og nu skriver lægen om den sidste af dem. Den viser en afvigelse, som du ikke skal være bekymret for. Alligevel vil jeg anbefale en vurdering af en specialist. Du skal ikke være bekymret, skriver lægen. Det bliver Lars. Han ringer straks til sygehuset, men det er fredag, lægen er gået hjem. Han kan ringe igen mandag, får han at vide. Der skal ikke meget fantasi til at forestille sig, hvordan den weekend er gået. Masser af timer og minutter fanget i tankernes kredsen. Den sugende, angstfyldte længsel efter at få en afklaring på dette alligevel. Efter at høre sandheden. Senere foreligger resultatet af de efterfølgende prøver. Der er ikke noget at gøre. Sandheden er, at han vil dø af den her sygdom. Lars siger så, hvorom alting er, så er dette min opgave. Jeg skal udnytte min tid, uanset hvor ubetydeligt det kan virke. Sygdommen er der. Den vil afslutte hans liv. Det er sandt. Det er sandheden om ham. Den er urokkelig og ikke til at slippe fri af. Men der er en tid, det står fast, og i den er han fri til at leve. Jesus sagde, sandheden skal gøre jer frie. Friheden, som han taler om, er, som forfatterens sygdomsbundne, heller ikke en frihed uden bånd. For den sandhed, du og jeg skal lære, er givet på forhånd. Der kan ikke rokkes ved den. Sandheden, der skal læres, er, at vi ikke selv kan definere eller afgrænse den. Det er ikke en sandhed, der kan bruges til at hævde eller nedgøre sig selv eller andre med. Den gør fri ved at kræve os hver eneste dag til at møde, se og høre hinanden i kærlighed. Vi er frie, du og jeg. Det tror jeg også nok, vi vil sige om os selv. Det kan godt være, at vi indimellem tænker, at det er så som så med den, når der går for meget trædemølle og rutine i dagene. Hvis der sker for meget eller for lidt. Hvis vi bliver kastebolde mellem forskellige udgaver af sandheden eller andres fordømmelse af os, fordi vi ikke deler deres. Og friheden er selvfølgelig også blevet noget stækket her på det seneste. Det er for os i den her verden heldigvis meget underligt at erfare. Vi, der ikke har oplevet en besættelsestid, har aldrig prøvet det før.
I hvert fald ikke i det her omfang. Det gør ondt at blive pålagt ikke at kunne ses. Det er et stort tab ikke at kunne være sammen med dem, man vil være sammen med, når man vil. Selv skolegang og eksamener kan savnes, når man pludselig er afskåret fra det. Det er så banalt. Vi ved det jo. For eksempel, at ferier er gode, men bedst, når der er noget at vende tilbage til. Det er godt at være alene og være i fred og ro, men kun når du kan vende tilbage til familien, vennerne, kollegerne, når du har hvilet ud. Så frihed er at høre til. Frihed er bedst, når den, du hører til, er garanten for kærligheden, lyset og livet. Så er du fri. Ikke til at fare frem som en enmandshær, eller til at lade dig styre af din vrede. Ikke til at tro dig selv som den kloge og andre som de dumme. Men til at lytte til Guds ord, som de er talt til dig i det, som Jesus sagde og gjorde. Ikke mindst, da han døde og opstod. For her satte kærligheden, Guds kærlighed, fri. Lys brød mørke. Guds liv mødte død og sejrede. For herefter kan vi trække vejret frit. Døden er der. De mange modstridende bud på sandheden er der. Men intet af det har magt. Du skal ikke spæres inde eller slå dig vej gennem livet. Du kan tværtimod koncentrere dig om at leve og gøre det i glæde, i kærlighed, alt det, som vokser i frihed og fællesskab. Hvis I holder jer til det, jeg har sagt, er I for alvor mine tilhængere. I vil lære sandheden at kende, og sandheden skal gøre jer frie, sagde Jesus. Sandheden er, at du først og sidst er Guds, og det er din næste også. Hvilken befrielse at vide det. Amen. Lad os bede. Himmelske Far, du som kaldte verden frem, og hver dag kalder os til at leve i den kærlighed til dig og vores næste. Tak for denne søndags ord til os om sandhed og frihed. Vi beder dig velsign jorden, velsign og hjælp os, så det må lykkes for os at værne om den til bedste for både mennesker og natur. Vi beder for alle med magt, viden og myndighed. Vi beder for kongehuset, regering og alle øvrigheder. Måtte de forstå at lede og beslutte. Lær dem og også forvalte det ansvar, som vi hver især er betroet. Hold dem og os fri af indbyrdes strid, ufred og alt ondt. Vi beder for de mennesker, som står os nær. Dem, som vi elsker. De, der gør vores liv rige. Vi beder for hverdagslivet, som vi savner lige nu. For alt det, som vi har med hinanden, hjemme på arbejdet og hvor vi færdes. Vær hos den, der har det svært, den, der sørger og savner, den, der sidder i mørket og dødens skygge. Giv fred til den slidte, urolige og trætte, mod til den modløse. Vis os dit milde ansigt, når døden vil lukke sig om os. Vi beder for din kirke her og alle steder. Giv os at leve sammen i tro, håb og kærlighed, og efter et liv under dit ord, den evige salighed. Lad os, båret af din ånd, tage dine ord med os herfra til det, der venter. Amen. Thank you.
som er i himlene. Helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lade sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred.